Mine fascinationspunkter er jo hele tiden ting, der foregår i intimsfæren. Alting i intimsfæren. Ikke? Alt fra sex til blomsteropdelinger, vaser, borde, feriebilleder, snapshots, whatever. Den intimsfære, som de repræsenterer, det er den, jeg selv forsøger at få igennem ved at bruge min skitsebøger som udgangspunkt for de tryk, jeg nu laver til det her projekt. Ikke? Derfor ville det også have været oplagt for mig, at bare sidde og tegne nogle tallerkener. Men der er jeg bare ikke lige. Det, jeg så har valgt at gøre, altså sådan lidt anderledes og lidt mere ude på metaplanet, det er tegninger lavet på en tur på 1000 km fra Gran San Bernardo til Rom. En tur, vi gik. Jeg lavede en hel masse tegninger. De tegninger, det er dem, vi bruger nu. Der, hvor linket ligger til intimsfæren, det er, når man så begynder at bearbejde de der tegninger, så er det der armchair explorer-idé. Du sidder på din flade røv som opdagelsesrejsen. Du sidder og kigger de der ting igen. Der er noget tekop over det. Den der form for intimitet kan jeg godt lide. Det er egentlig mit link til Royal Copenhagen. Rasmus her på editionen, der ringede til mig og spurgte, om jeg kunne være interesseret i at være med i et projekt, som var sat i søen af Royal Copenhagen. Det vil jeg gerne, altså lige meget hvad. En af mine fascinationer af Royal Copenhagen, det er jo netop, eller det der hedder den kongelige porcelænsfabrik engang, det er jo deres samarbejde med skidegode kunstnere op igennem historien. Ikke? Altså sådan noget synes jeg er sjovt. Og jeg synes også, det altså den måde, som kunstnere har været tilknyttet på, synes jeg også er helt vildt fedt. Jeg har arbejdet herude i 15-20 år, men den her gang, der har vi så prøvet at lave noget helt anderledes, end det vi har gjort indtil nu, hvor vi går simpelthen den modsatte vej. Der har vi vendt på hovedet, og det er en enormt spændende proces. Det, der er anderledes ved det her, det er, at jeg har lavet nogle tegninger på den her gåtur, jeg var på, og det må vi få støjet op på en plade. Det er jo ligesom man nu gør. Det er jo sådan en stregtegning. Alle andre tryk, jeg har lavet, de er bygget op fra ingenting og ender med et billede. Her starter vi simpelthen med billedet, og så tager vi ting ud, går den helt modsatte vej. Sletter ting og lægger farver på, sletter ting og lægger farver på, sletter ting og lægger farver på. Og det giver en anden. Tegningen er den samme, men farven i tegningen ændrer sig på en måde, som er meget organisk. Det, der ser meget simpelt ud, kræver rigtig mange trykgange. Og det er egentlig bare en bliktegning. Jeg er meget glad for det. Jeg hedder Erik A. Frandsen og er billedkunstner. Autodidakt.